Den globale opvarmning er en aktuel klimaændring, hvilket fører til en stigning af den globale gennemsnitstemperatur. Jorden har oplevet en drastisk stigning af den globale opvarmning de sidste 50 år. Hvad skyldes denne drastiske stigning? Og hvordan bør man sætte ind? Forskere har forskellige bud på, hvad denne stigning kan skyldes. Vi vil nu præsentere de 2 mest udbredte teorier om dette. En medvirkende grund til den globale opvarmning, mener Henrik Svensmark, fysiker og professor hos DTU Space, kunne være formindskelsen af kosmisk stråling. Her ser vi solen og jorden. Solen udsender kosmiske stråler. Kosmiske stråler er med til at danne partiklerne aerosol. De aerosole partikler kondenserer vanddamp og derved danner lavtliggende skyer. Den kosmiske stråling varierer sammen med solaktiviteten. Udsving i solaktiviteten vil altså påvirke jordens klima. Desto større solaktivitet der er, jo større magnetfelt vil solen have, så færre kosmiske stråler udslipper. Færre kosmiske stråler medfører til færre lavtliggende skyer, der fungerer som et kølende lag på jorden. Grund til disse skyer bliver færre, skyldes de aerosole partikler. Da den afkølende effekt, altså lavtliggende skyer, fjernes, medfører dette til en temperaturstigning. Denne graf går over 600 millioner år tilbage. Grafen viser sammenhængen mellem CO2 i atmosfæren og temperaturen. Den viser den globale gennemsnitstemperatur og det globale indhold af CO2-partikler. Ud fra Al Gore's graf ses det, at CO2-partikelindholdet aldrig har været højere end det er nu. Men på denne graf ses det, at udsvinget vi oplever netop nu ikke er så unormalt som først antaget. Spørgsmålet er bare, om udsvinget vi oplever i dag er menneskeskabt eller naturligt forårsaget. En anden måde global opvarmning kan forklares på er ved drivhuseffekten. De fleste af verdens eksperter, deriblandt Al Gore, politiker, tidligere vicepræsident og præsidentkandidat, er enige om, at det er drivhuseffekten, der har påvirket global opvarmning. De mener dog også, at global opvarmning er menneskeskabt. Mennesket skaber mere og mere CO2, som bliver sendt ud i vores atmosfære og skaber drivhusgasser. Mennesket bruger en masse elektronik og fabrikker, der skaber meget CO2. Drivhuseffekten fungerer som et drivhus. Det er i navnet. Ligesom drivhuset har vægge, der holder på varmen, har vi atmosfæren, som består hovedsageligt af vanddamp, partikler, CO2 og ozon. Dette kan også kaldes drivhusgasser. Vores atmosfære sørger for, at jorden holder et stabilt temperatur på gennemsnitligt 15 grader. Den globale opvarmning kan derved også forklares ved tykkelsen på atmosfæren. Drivhuseffekten fungerer på den måde, at solen udsender stråler, som rammer jordens overflade, og de omdannes til infrarøde stråler. Normalt vil de infrarøde stråler fare ud i rummet, men på grund af de opsamlede drivhusgasser vil de blive sendt tilbage til jorden og blive genbrugt, så jorden bliver varmet op endnu mere. Den sidste del af effekten kan forklares ved et simpelt eksempel. Forestil dig en dyne, og du har lagt dig til at sove. I starten vil din dyne føles kold. Senere vil du kunne mærke, at din dyne bliver varmere og mere behagelig. Mange tror, det er dynen, der er varm, men dynen virker bare som en isolator. I virkeligheden er det din kropsvarme, der varmer det hele op, og dynen sørger for, at varmen ikke slipper ud. Drivhuseffekten fungerer på samme måde, hvis du bare bytter dynen ud med drivhusgasser, og din krop er jorden. For at holde en stabil balance mellem atmosfæren og jorden, skal solens stråler både absorberes, men også reflekteres. Solens stråler reflekteres af alle blanke overflader, det vil sige is, bagsiden af skyer osv. Den absorberes af mørke overflader på jorden og atmosfæren. Det betyder, at når atmosfæren tykkes, bliver flere stråler absorberet, ergo stiger temperaturen. Den stigende temperatur har en dominoeffekt. Ikke nok med at atmosfæren tykkes, smelter isen også. Det betyder også, at endnu flere stråler absorberes, og temperaturen stiger yderligere. Denne graf viser sammenhængen mellem CO2 i atmosfæren og temperaturen igennem de sidste 800.000 år. Det ses, at disse 2 faktorer afhænger af hinanden. Jo mere CO2 i atmosfæren,
jo højere temperatur. Indtil for omkring 100 år siden har CO2 i atmosfæren aldrig krydset 300 ppm. Men vi er nu godt i gang med at overskride dette tal, og temperaturen følger stigende med. Vi ved nu, at der er 2 teorier, som bygger på forskellige forklaringer af den globale opvarmning. Hvis teorien om den menneskeskabte globale opvarmning er den hovedsagelige grund, kan man sætte ind ved at skære ned på menneskets CO2-forbrug. Hvorimod hvis teorien om partikelstråling er årsagen til global opvarmning, kan vi som mennesker intet stille op. Selvom argumenterne er mange for begge teorier, er størstedelen af verdens forskere enige om, at den globale opvarmning skyldes os mennesker. Uanset hvilken en af disse teorier, der er sande, er det vores job at finde ud af, hvad der sker med vores jord. Jorden kan være i fare, og vi skal gøre, hvad vi kan for at hjælpe den.